Jeg hedder Isabel, og jeg spiller for Holte IF Volleyball, og jeg har også spillet på det danske landshold. Det bedste ved at spille volleyball er helt klart at kunne vise de styrker, man har lagt i styrketræningslokalet, så derfor vil det selvfølgelig også være det værste, hvis man lige pludselig ikke kan, hvis man lå ude med en skade. Og det er også derfor, man har sprainer på i dag. Jeg spiller med sprainer, fordi jeg sidste år brækkede den ene ankel og forstod den anden på en og samme tid. Og for at undgå, at det sker igen, så spiller jeg med sprainer i dag.